Hej og velkommen til C#-serien 12. del hos nemprogrammering.dk om loops. Om en loop generelt, der kan man sige, det er en måde, hvorpå vi kan gentage kode. Det er rigtig, rigtig effektivt, fordi så slipper vi ligesom for at skrive den samme kode flere gange. Der er tre typer af loops, vi skal kigge på, som vi skal igennem. Og det her symbol, det er nok det bedste symbol på en loop. Bliv ved, bliv ved, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Indtil på et eller andet tidspunkt, hvor vi så breaker ud af den. Den første loop, vi skal se på, det hedder en while loop. Den skrives rigtig simpelt. While, et eller andet boolsk udtryk. Ligesom vores if-sætninger kan vi se, det her det ligner rigtig meget sådan en. I stedet for if, så er der bare while. Og igen har vi et boolsk udtryk, true eller false. Vi får vores brackets på, og så kan vi udføre kode. Der gælder det samme som med if-sætninger. Skal vi kun have udført én linje af kode i den her loop, jamen så behøver vi ikke brackets. Skal vi have flere, så skal vi have brackets. Man kan dog vælge ukonsekvent altid at medtage brackets, hvis man har lyst til det. Det her diagram, det kan visualisere, hvordan sådan en loop forløber. Vi går ned og kigger på vores booleske udtryk. Er det sandt, så udfører vi de linjer af kode, der står inde i loopen. Når vi har gjort det, så hopper vi op igen, og så kigger vi på det booleske udtryk en gang til. Og det er her, lykkebegrebet kommer ind. Det her, det er jo en loop. Vi bliver ved med at udføre det samme, og det samme, og det samme, og det samme, indtil det er sådan, at det på et tidspunkt er false, og så hopper vi ud og fortsætter vores almindelige program. Der findes også en do while loop. Det er så til gengæld den mindst brugte loop, og bliver generelt ikke brugt. Den er der, så vi skal da se den. Man skriver do til at starte med, så er der noget kode, der udføres, og så skriver vi while et eller andet boolsk udtryk. Så vi kan altså se, at det her while og det booleske udtryk, det står altså til sidst nu, i stedet for til at starte med, hvor vi så bare skriver do. Og det betyder, det er, at denne her loop, den vil altid køre én gang. Hvis vi går tilbage og kigger på while-loopen, hvis vi forestiller os, at første gang vi går ind her, så bliver det false. Så hopper vi ud med det samme, så får vi faktisk aldrig udført det kode herinde. En do-while-loop, den placerer kodesætningerne først, så vi altså først udfører noget kode, for ligesom at sige, do det her, altså gør det her lige meget hvad. Når det så er udført, så kigger vi på det boolske udtryk. Er det sandt? Jamen så kører vi i loop på denne her måde. Er det falsk? Så hopper vi ud. Så en do while loop, den garanterer altid, at sætningerne bliver udført mindst én gang. Nu har vi for loopen. Den absolut mest brugte loop, og det er også den loop, der ser mest indviklet ud. Vi skriver for, ligesom med de andre loops, så er det jo bare navnet, vi skriver. I parenteserne her, det her den bliver lidt kringlet, så det gemmer vi lige lidt. Men efter det, så kan vi jo se, så har vi bare vores brackets og noget kode. Og igen, vi behøver ikke brackets, hvis det kun er én linje af kode, vi udfører. Så det spændende, det er altså det her inde i parenteserne, fordi det er ikke bare et boolsk udtryk. Det boolsk udtryk, det står i midten her. Men til at starte med, der står der int i er lige med 0. Okay. Det, som vi kalder det, det er initialisering. Det bliver udført én gang, lige inden lykken kører. Og det gør, det er bare, at den laver en int variabel i og sætter til 0. Efter det, så får vi altså vores kørselsbetingelse, kan vi kalde den. Altså betingelsen for, at vores loop den kører. Hvis i er mindre end 10, er det true, så udfører vi kode. Efter hver iteration, og en iteration det er altså efter, at vi har kørt en lykkes kode en gang, så hopper vi faktisk op og laver denne her ændring. Vi skriver i++, så vi forøger værdien i i med 1. Efter det, så tjekker vi igen vores kørselsbetingelse. Kører loopen, ændrer, tjekker, kører, ændrer, tjekker, kører, ændrer, indtil det er false, hopper ud og videre. Her har vi det i et diagram. Vi starter med initialiseringen. Det er denne her, ind i er lige med 0. Og det vi laver her, det er altså det, man kan kalde en tæller-variabel. Altså det er den
variabel, der faktisk styrer vores loop, fordi vi kan se, at den indgår både i kørselsbetingelsen og i ændringen. Grunden til, at den gør det, det er selvfølgelig fordi, at når vi gør det på den her måde, så ved vi jo, at efter hver gang vi har kørt loopen, der forøger vi altså i med 1. Så på den måde, der kommer der et eller andet naturligt sted, hvor i altså er 10, og så stopper vi der. Så det er altså denne her variabel, som vi bruger til at styre vores loop med. Efter kørselsbetingelsen, eller efter initialiseringen, så evaluerer vi kørselsbetingelsen. Er den false, så hopper vi bare ud. Men er den true, så udfører vi kode. Efter vi har udført vores kode, så laver vi en ændring, det vil sige, at vi hopper altså herop og forøger værdien med 1. Og så hopper vi op og evaluerer kørselsbetingelsen igen, og så kører vi i loop på denne måde. Vi skal selvfølgelig se de her loops i aktion. Og vi starter med en while loop. While et eller andet vil vi have udført et eller andet. Vi laver en int-variabel, vi kan kalde i, og sætter til 0. Vi siger, så længe i er mindre end eller lig med 10, så udskriver vi altså i. Og så laver vi altså egentlig bare et program, der tæller fra 0 til 10, og vi har kun én linje af kode her, så der behøver vi faktisk ikke dem her. I er 0, så længe i er mindre end eller lig med 10, så udskriver vi i. Lad os prøve det. Wow. Okay, der er noget galt her, og den bliver ved med at skrive ud hernede. Okay, der er noget galt. Det her, det er faktisk det, man kalder en uendelig loop. Den stopper aldrig. Og kan du se, hvad problemet er? Problemet det er, at i den er 0. Er i mindre end 10? Ja, det er den, for den er 0. Okay, så udskriver vi den. Så går vi op igen. Er i stadig mindre end 0? Ja, den er stadig mindre end 10. Ja, for den er jo stadig 0. Okay, men så kører vi igen. Udskriver 0 en gang til. Er i stadig mindre end 10? Ja, for den er stadig 0. Og der har vi den uendelige loop. Vi ændrer aldrig i i. Det er meget, meget vigtigt, at vi, når vi har sådan en loop, at vi har en måde, vi kan komme ud på. Vi er altså nødt til at lave en ændring i i's værdi, for ligesom at fuldføre den her loop. For ellers så kan vi aldrig komme ud af den. Hvis vi vil have et program, der udskriver tallene fra 0 til 10, altså 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv., jamen, hvad skal vi så gøre? Så skal vi jo forøge værdien med 1. Fordi så udskriver vi først 0, så laver vi i om til at være 1, og så kører vi igen her. Så er den 1, det virker stadig, så udskriver vi 1, så er den 2, 3 osv. Så lad os prøve. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan der. Nu har vi altså lavet et program, der udskrev de her tal for os, og vi slap for at lave 10 write lines, som selvfølgelig også er en mulighed, men det har vi ikke lige lyst til. Man kan faktisk være lidt fræk her og lave det her på en linje. Kan du se, hvordan man kan få det her samlet på en linje? Det har noget at gøre med, at vi kan flytte den her. Vi kan flytte den her ind. Nu er spørgsmålet bare, om vi skal lave en post-increment eller en pre-increment. Altså ønsker vi at udskrive værdien først, og så forøge den, eller ønsker vi at forøge værdien først, og så udskrive den. Lad os prøve begge dele. Her forøger vi værdien først, og så udskriver vi den. Hvad er det så for et tal, vi starter med? Det er 1. Så nu kører vi altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Laver vi en post. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, så der er faktisk en væsentlig forskel, når vi vælger at gøre det. Post increment, det er det, der giver det samme resultat. Og det kan vi jo måske lidt gætte os frem til i forhold til, at vi jo egentlig gjorde det her bagefter vores udskrift. Så derfor så er det post, den skulle være. Men hvis vi lige går tilbage til pre her, så det, der sker, det er jo, at her er der i 0. Men inden vi skriver noget ud, der bliver den 1.
Okay, ja, så fortsætter vi sådan. Men den slutter jo faktisk af med at udskrive 11. Og det er jo fordi, at vi kommer til et tidspunkt, hvor i den er 10. Er i mindre end eller lige med 10? Hvis i er 10, ja, så er den det. Og så forøger vi den altså fra 10 til 11. Og udskriver 11. Og så tjekker vi, er 11 mindre end lige med 10? Nej, det er den ikke. Og så hopper vi ud. Så det er lige en lille hurtig repetition af det her post- og pre-increment. Hvis man ønsker at bruge det. Man kan selvfølgelig også lade være og bare gøre det på den anden måde. Vores do-while loop, den vil vi ikke se på, fordi der er ingen grund til at rigtig at bruge den egentlig. Altså du kan bruge den, og vi kan lige hurtigt opskrive syntaksen på den her. Do-while i er mindre end eller lige med 10. Sådan der. Og vi kan også lige hurtigt lave en write line, bare lige for at se, at det virker. Og der har vi en uendelig loop igen. Og det er jo fordi, jeg lige glemte en lille ting. Sådan der. Og vi kan se, nu har vi igen, det er samme funktionalitet. Så det er derfor, det, ja, der er måske ikke så meget grund til egentlig at bruge sådan en do-while-lykke. Den er der, og den ser sådan ud, men bliver meget, meget sjældent brugt. Jeg bruger den måske en gang om året, hvis overhovedet. Det, der er mere spændende, det er den her. En for loop. Den er lidt mere kompliceret. Den indeholder jo en del forskellige ting inde i sig. Hvis vi igen vil lave det her program med i, der ligesom kører fra 0 til 10 og udskriver det. Jamen, hvad skal vi så starte med? Vores forlykke, den starter altid med en initialisering. Så det betyder altså, at vi kan skrive int i er lige med 0. Det var ligesom vores startpunkt. Så hvis vi lige opskriver vores while-lykke her igen. While i er mindre end eller lige med 10. Vi kalder lige den her for k i stedet for. K er mindre end eller lige med 10. Console.writeline k pause plus plus og int k er lige med 0. Det her, det var jo vores while-lykke, der ligesom tæller 0 til 10 og skriver det ud. Laver vi vores forlykke, så skal vi jo starte med initialiseringen. Og der kan vi se, hvis vi sammenligner med vores while-lykke, så er det faktisk den, vi har skrevet lige før. Altså den her variabel, vi bruger i vores booleske udtryk. Og det er da også det næste, der kommer i vores forlykke. Det er da det booleske udtryk. Er i mindre end eller lige med 10? Semikolon igen. Vi adskiller alle de her dele af vores, lykke, eller vores forlykkes parenteser med, semikolons. Altså initialisering her, booleske udtryk her, og så er det jo ændring i variablen, så i plus plus. Her behøver vi ikke noget semikolon, fordi det er det sidste, der bliver lavet. Hvis vi lige prøver at sætte nogle brackets på vores... på vores while-lykke her, og så flytter vi lige k ud, for ligesom at illustrere lidt bedre her. Jamen så kan vi se, at vores forlykke indeholder alle de samme dele, som vores while-lykke gør. Initialiseringen, den er der. Det booleske udtryk, det er der. Og ændringen, det er der. Og det er her, det rigtig smarte er ved en forlykke, fordi det hele er samlet et dejligt sted. Hvis den her, den var rigtig lang, vi skrev alt muligt ud, bla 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 bla, jamen så skal vi faktisk, så skal vi lede lidt efter den her ændring, for at se, hvor den er henne, og hvad den gør. Vores forlykke indeholder al information om en loop på samme linje. Det er rigtig, rigtig rart, rigtig læsevenligt og dejligt at arbejde med. Console.writeline i. Kører vi det? Så kan vi se, at vi får 0-10 udskrevet to gange. Det første er vores while, og det næste er vores forlykke. Lad os i stedet prøve at lave den her til minus. Fordi vi kan selv bestemme, hvad for en værdi vi starter med. Vi kan bare ændre den til 10. Så kan vi sige, så længe at den er større end
eller lige med 0, så trækker vi 1 fra. Så nu tæller vi altså fra 0 til 10, og så tæller vi ned igen. Så vi kan se, at vores while-lykke kommer her. Så tager vores for-lykke over og tæller ned. Så på den måde var det rigtig nemt for os ligesom at ændre i vores for-lykke, fordi vi har det hele på et dejligt sted. Skulle vi gøre det her, så skulle vi ændre noget på denne her linje, så skal vi ændre noget på den her linje, og så på denne her linje. Det er de samme ændringer, vi laver, men de står bare forskellige steder, så vi skal navigere mere rundt i vores kode. Når vores lykker kun har denne her lille størrelse, så gør det måske ikke så meget, men når de begynder at blive forholdsvis store, så er der altså noget at spare. Det er vigtigt at pointere, at igen, at man kan selvfølgelig selv bestemme de her startværdier. Man kan selv bestemme navnene på variablerne, det er ganske almindelige variabler. Vi kan lave booleske udtryk som hvilken som helst andet, og vi kan også lave en ændring som hvilken som helst andet. Vi kan også lave sådan en der. Og så går vi altså fra 10, 8, 6, 4, 2, 0. Så vi kan altså lave hoppe ned med de skridt, vi nu ønsker. Det behøver ikke bare være en, vi hopper den ene eller den anden vej. Vi kan hoppe med mere. Så det ene, vi egentlig laver her, det er bare et assignment til vores i, at vi sørger for at ændre dens variabel, så vi netop ikke går i uendelig lykke. Det var faktisk det for loops. Vi har kigget på de tre loops, der var. While. Forholdsvis meget brugt loop, eller ja, meget brugt loop. Do while, meget sjældent brugt, men den findes. Og så er der en for loop, den mest brugte loop. Man kan sige, hvis man skal sige, jamen, hvornår skal jeg bruge for, hvornår skal jeg bruge while? Og for loopen er rigtig god, når du ligesom skal tælle ting. Altså når du ved, hvor lang tid tingene kører, når du siger, okay, jamen det her, det skal køre 20 gange. Så er den rigtig god. While-lykken, den er bedre, når du siger sådan noget som så længe jeg har en forbindelse til internettet, så gør jeg det her. Den baserer sig sådan lidt mere på ting, du ikke helt ved, hvor lang tid tager. Så på den måde kan man ligesom lave en adskillelse på den måde. Men i princippet kan de begge to dække over det samme. Lav øvelserne. Få lidt erfaring med de her loop-typer og beskæftige dig med for og while. Prøv måske lige at lave en enkelt do while loop, men ellers så bare lægge den ned i skuffen, der siger, det findes, og jeg kan slå det op, hvis jeg engang får brug for det. Loops er et rigtig kraftfuldt begreb, så brug den tid, du nu har behov for at sætte dig ind i det. Når du er færdig med det, så ses vi i den næste video.